I dag er PostNord Danmark Rundt ruten blevet præsenteret. Hvad var det for en rute, som du så? Jamen, jeg så en spændende rute, som kommer til at være de alsidige. Altså, du skal kalde lidt af det hele. Der bliver, det er sidevindsrute, det er en kuperet rute, det er enkeltstart, det er grusvej, det er det hele. Men ikke fordi jeg er vild med grusvejene, det vil jeg så sige. Men hvad er det for noget? Hvad er det for en rute, den passer bedst til, hvis du skal pege noget ud? Altså, hvilken type rytter er der? Jamen, så er det en rytter, der har en stor motor, og så fortsat er god til at køre i felt. Og når du så holder det op mod jeres hold, hvem er det så, at du tænker, at den rytter kan køre klassement? Ja, jeg vil sige sådan, lige pt, så er det svært lige at sige, om det bliver den ene eller den anden, fordi jeg synes, vi har et meget alsidigt hold og bredt fundamenteret hold. Men når jeg får studeret lidt nærmere på det, så er der nok nogen, der vil skille sig lidt ud i forhold til at køre efter sejren, hvis det er det, vi tænker på. Du har prøvet at vinde Danmark Rundt med Team Designerkøkken dengang og Jakob Fuglsang. Det, at det bliver 6 hold, bliver det nemmere eller sværere med, eller 6 rytter på holdene, bliver det nemmere eller sværere? Det bliver sværere at kontrollere. Det vil sige, at det bliver sådan lidt mere et chubangløb, hvor du skal være opmærksom og hele tiden holde fokus, fordi at et hold har svært ved at kontrollere det en hel dag, fra første dag til sidste dag, men der er ingen tvivl om, at der vil fortsat være nogle store favoritter i løbet, som, hvor holdene vil tage noget ansvar. Altså, det er der ingen tvivl om. Når vi ser på løbet i 2017 her, så kan man jo se, at de danske rytter, der virkelig har været motiverede, og de hold tog også ansvar. Og det, at de er forhåndsudtaget, betyder det noget for jer som hold? Jeg synes, det er en rigtig god tryghed, og jeg synes, det er godt for forberedelserne, og jeg synes, det er en stor cadeau til Dansk Cykelunion og generelt til Dansk Cykelsport, at det er muligt, at man kan udtage holdene allerede nu, og jeg er helt sikker på, at det vil gavne os alle på en lang bane. Og kan det gøre noget ved jeres forberedelser til løbet? Ja, altså vi skal jo, man kan sige sådan, nu kan vi fokusere lidt mere direkte på opgaven, i stedet for at skal fokusere på at klare udtagelseskriterierne. Selvom jeg vil sige, at de 4 hold her har efter min mening også niveauet til det uden sammenligning. Tak for det.